NV-gruppen, det er Kasper. Ja, Alex, goddag. Det betyder alt, at vi har et velfungerende system. Det er jo alt værd at have noget, man kan stole på, man ved, der virker. De har et stærkt bagland, og så har de en god organisation. En rigtig god samarbejdspartner. Velkommen til NV-gruppen, en af Danmarks førende leverandører af tele- og datakommunikation. Målet er at skabe individuelle totalløsninger, som kan understøtte kundernes forretningsstrategi. NV-gruppen, det er Kasper. Resultatet er en bred, loyal kundeskare på over 500 private og offentlige virksomheder. Borgerservice Ulle Vinter. Hedensted Kommune med godt 4.300 ansatte er en af de offentlige kunder, som har fået en telefonløsning fra NV-gruppen. Det er Hedensted Kommune. Det betyder alt, at vi har et velfungerende system. Hvis man ser også på oppetiden af det, så ligger vi nærmest på 100%, og det har vi gjort igennem de her 10 år, vi efterhånden har haft deres løsning, og den bliver bare udviklet hele tiden. En af NV-gruppens private kunder er revisions- og rådgivningsfirmaet BDO Scanrevision, som har godt 1000 medarbejdere fordelt over hele landet. Vi startede i 1997 på at bygge løsningen op, og den kører stadigvæk, så vi må sige, at den har været holdbar, og den har også kunne udvikle sig. BDO Scanrevision. Jeg synes, de har været gode til at sætte sig ind i vores problemstillinger og prøve at finde en løsning, der passer til vores forhold. Jeg har en telefon til dig. Værsgo. Den fjerner sig måske lidt fra prisproblematikken. Det ikke kun et spørgsmål, om man kan få en billig løsning, men man kan få den rigtige løsning. NV-gruppens hovedkontor ligger i Hedensted mellem Vejle og Horsens. Virksomheden blev grundlagt af direktør Preben Kirkeby i 1996 og har siden da oplevet stor fremgang. De har lagt et serviceniveau i starten, som de har holdt hele vejen igennem, og det er noget af det, der betyder noget i forhold til et samarbejde. De er gode til at lytte, og de er gode til at bruge de løsningsmuligheder, der er i den kontekst, som kunden står i. Udover en række kvalificerede og engagerede medarbejdere, huser hovedkontoret i Hedensted også søsterselskabet Miralix, som specialudvikler software til NV-gruppens kundeløsninger. Alex, goddag. Derudover bygger NV-gruppens fundament på nogle stærke underleverandører. En af dem er NEC, som blandt andet leverer telefoncentraler. NW Gruppen is an ideal partner for us. Customer satisfaction is a number one priority for us. Just to sell something is not enough. To take care to our customer and to explain something to the customer and to hear from the customer and to implement for the customer's sake, that is a very important factor to do the business. And I believe that the NW Gruppen have all the factors to satisfy the customer. Perfect partnership, I think. En anden underleverandør er GN Netcom, som med professionelle headsets sørger for den sidste finish i NV-gruppens totalløsninger. De har en fantastisk markedsposition, de har en god produktsammensætning, de har en rigtig tilgang til markedet. Den kunne du godt have i morgen, ja. Det kan du. Vi sender den. Det er godt du. Hej hej. Alt i alt giver det NV-gruppen den styrke, som har gjort virksomheden til en af Danmarks førende leverandører af tele- og datakommunikation. Der er mange, der prøver til, men jeg har ikke nogen grund til, at jeg skal flytte mig fra NV-gruppen. Så længe de holder det niveau, som de har, så er der slet ingenting i verden, der kan ændre det.